Good morning, Team Internet Family. Hold kæft, mand, det er stormet i nat. Sådan helt vildt meget her i Vestjylland. Det var næsten sådan, at man næsten ikke kunne falde i søvn, fordi det bare hamret ind. Wow. Det bare næsten hamret ind med havl på vores vindue. Men anyways, nu er det morgen, og jeg er på vej herover tidlig morgen over til vores bager og Hansen-bageren og hente rundstykker, fordi min far har fødselsdagen af. Han bliver... Ja, det synes jeg faktisk, I skal prøve at gætte på nede i kommentarfeltet, hvor gammel han bliver. Det er lidt sjovt, fordi jeg synes ikke helt altid, man kan regne det ud. Men ja, jeg skal over og hente en masse lækre ting, og så skal vi hygge os hele dagen. Og så kommer min moster, onkel senere og Nina. Jeg synes altid total nostalgia, når jeg går herop ved min gamle skole. Det har jeg gik på 1. til 10. klasse. Brorsenskolen i Varde. Altså, good times and a lot of bad times. Altså, de ting, jeg husker bedst herfra, det er min første barndomskæreste, eller faktisk de første to barndomskærester. Og så Quake, Battlefield, Morten Nissen, og så mine gode venner herfra. Ja. Ja, for helvede. Arh, de der barndomskærester, dem skal jeg prøve at fortælle jer om en gang, det er fandme grineren. Sådan er, nu er jeg bare fuldstændig loaded op med brød og kage og alting. Og så tænker jeg lige, at komme lige forbi her, og jeg er simpelthen nødt til at vise jer det hul her. Jeg ved ikke, om eleverne på Borsundskolen stadigvæk bare hamrer igennem det på cykel, men det var i hvert fald go-to. I stedet for, at man skulle igennem det her sådan en helleanlæg her, eller hvad fanden man siger, så hamrede vi bare igennem det hul der. Åh, det er stadig fedt. Jeg sidder lige nu og kigger på mit Adobe Premiere CC, som af mystiske årsager simpelthen bare lige nu kører så langsomt, ligesom i går. Og i dag, da jeg måtte eksportere videoen, der måtte bærbaren ud og stå. Kæft, hvor sad der skal den her. Der måtte bærbaren udenfor at stå for ikke at overophede, da jeg eksporterede. Jeg ved godt, det er nonsens snak for mange af jer, som ikke er sådan inde i det der video creation og computer og sådan noget her, men det her, det er simpelthen bare til at lukke op og skide i. Vi tager mine forældre med ned for at se noget her i Varne, der hedder Kulturspinderiet. Det skulle åbenbart være noget, hvad for noget, mor? Kulturting? Der er alt meget fart på her, men det er fandme ret interessant det her. Der er sådan nogen, man kan spille på herovre bag ved mig. Og så lysene her, de bevæger sig alt efter, hvad der bliver spillet. Ah, det er kraftedeme fascinating. What the f***? Oh! What? Hvad fanden foregår der, mand? Ej. Hold kæft, mand, vi var lige ramt af sådan en shitstorm. Så hvis jeg skriver ligesom en fucking baby, altså prøv lige at tjekke det her. Det er lovlig graffiti, det der team. Altså man kan godt være, at jeg nogle gange sådan siger, at man tænker, at provinsen den står stille, men der sker rent faktisk noget i Varde. Det er sådan helt vildt. Altså, alt det her, og så hele vejen herhenne af, det er sådan noget ungehus-ting. Og fibersprængning. Prøv lige at lade sin kugle her. Det er dejligt. Oh. Ej, kæft, det er sgu da ikke blødt, mor. Jeg tror, det var i sommer, jeg var hernede sidst, og hvad hedder det, og tjekke det her ud. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Aarhus har ikke, pas nu på, far. Åh, Gud.
Altså, det her, det er jo fantastisk, far. Det er jo en skatehal, eller udendørs skatepark, som man nærmest kun kan have i, der er i Haderslev, og så er der noget i København. Det er der her i Varde. Det er der ikke engang i Aarhus, mand. Kæft, hvad. Nu har vi lige set det nye kulturspænderi her i Varde, nu skal vi lige ind og have en kop kaffe. Og lige se, hvad der sker inde på Varde Museum. Det kunne gerne ske et eller andet nice, der er min mor, hun er en del af det her kunstforening her i Varde. Så, ja. Jos. Museum her, og for at se det her, det hedder Otto Frello udstilling, og jeg er bare sådan, altså prøv lige tjek det der. Hold kæft, hvor er det flot, mand. Jeg forstår virkelig godt, at Nina, hun sagde, at det her, det var en udstilling, der var værd at se. Det er sikkert røvsygt for mange af jer, som bare gerne vil spille Counter-Strike, men jeg synes selv, det er fascinerende. Team, det her, det er simpelthen next level. Hold kæft, det er flot. Jeg lige hoppet ud i bilen, efter vi er kommet tilbage fra vores lille bytur rundt i Varde her. Jeg skal om og hente Nina nu. Nina husker også med til min fars fødselsdags middag her i aften. Så det vil jeg lige få gjort nu, og så kan jeg også lige få sagt hej til den lille hund Molly. Det glæder jeg mig sgu til. Jeg kan godt lide at blive kød her. Det er nemlig, at du slikker det vildt så uhuhat. Hvor er henne? For satan, det er fordi... Det er en rolig rulle. Det er skrækligt, det der. Den er godt nok blevet stor, hva' Nina? Ja, den er ikke fuld af morgenmad. Åh. Jeg er blevet inviteret her på Je suis Paris, står der her på tavlen bag mig. Det er han skrevet, det er en fransk ejer. Aftenen er flået afsted, Team Family. Der er ikke så meget at filme, og det er sådan en intim familieaften her. Så jeg vil sige tak, fordi I ser med til vlog. Fuldstændig mindblown over det, der er sket i Frankrig. Mere specifikt i Paris. Det er jo fuldstændig forfærdeligt, alle de her mennesker, de er blevet slået ihjel. Sådan fuldstændig meningsløst. Ja. Jeg synes ikke, der er så meget at snakke om egentlig. Jeg synes egentlig bare, det er super fucking sørgeligt på en eller anden måde, og det er ikke rigtig noget, som jeg har nogen indflydelse på, fordi at I har jo alle sammen hørt det her i forvejen jo, at de er blevet slået ihjel, og det er tragisk, og det er islamisk stat, og bla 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 bla. Så jeg tror bare, jeg vil lukke den her. Jeg vil sige tak, fordi I er med. Vi ses friske i morgen on the blog. Der er Patreon hangout den 21. november. Skriv lige i kalenderen, hvis I vil være med, så skal I gå ind på det her link her. Og pledge $5, og så kan I være med til Hangout. Vi ses i morgen til. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. When on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.